Det er i dag, onsdag den 6. oktober 2004. Jeg skal i aften holde et foredrag på Væksthøjskolen Djursland. Velkommen til Ole. Vi skal høre igen om Martinus og nogle spændende ting. Og der er stadigvæk nogle af de her bøger om Martinus, som vi husker ham. En bog, som man kan få for 30 kroner. Eller, som jeg siger, 3 for 100. Man skal betale hamstringsgebyr. Og så findes der også en CD til salg, hvor der er 50 af mine foredrag på én CD. De er komprimeret til MP3-format, så det er næsten hele mit livsværk som foredragsholder, som er på sådan en skive der. Det er foredrag fra 1988 og så op til i dag. Martinus er jo en dansk forfatter, som blev født i 1890, og han døde i 1981. Det vil sige, at han blev altså 90 år gammel, og da han var 30 år gammel, der fik han, hvad han selv kalder for kosmisk bevidsthed. Han fik altså en meget stor bevidsthedsudvidelse, da han var 30 år, og der blev rent konkret udløst, da han sad i sådan en meditation og koncentrerede sig på Gud. Og det gjorde han, da han var 30 år gammel, der i 1921. Og han opdagede så, at han fik adgang til vidensoceanet. Hver gang han koncentrerede sig på et åndeligt problem, så fik han af intuitiv vej svar på sin problemstilling. Og han havde altså en meget udviklet intuitionsevne, og senere beskriver han faktisk altså også intuitionen som en sanseevne. Og det satte altså Martinus i stand til at sanse en åndelig virkelighed bag ved den fysiske virkelighed. Og det satte ham også i stand til at opleve nogle evige principper, nogle lovmæssigheder, som ligger til grund for livet. Han har altså fået lov til at sanse livets grundprincipper og livets lovmæssigheder. Inden for naturvidenskaben, så anerkender man jo kun en ting, hvis den kan måles og vejes. Den skal simpelthen kunne sanses. Og i virkeligheden, så er hele Martinus' arbejde også videnskab. Den er baseret på sansning. Det er bare så få, der er i stand til at kontrollere denne sansning. Fordi der er jo ikke nogen af os, som har kosmisk bevidsthed, ligesom Martinus havde det. Derfor kan det være lidt svært at kontrollere det ved egen sansning. Men Martinus han gjorde så det, at han forklarede sine sanseresultater på en måde, så vi kunne kontrollere det med vores fornuft og vores intelligens. Det kaldte han at lave kosmiske analyser. Så han har ligesom forklaret, hvorfor det er sandt, det han siger. Han kunne bare påstå, at det jeg siger, det er sandt. Men det er der så mange, der har gjort igennem de seneste århundreder. Nu om dagen, så vil folk have en logisk forklaring. Vi har jo gået i skole i 300 år i det her land, og man skal jo hele tiden forklare sig logisk. Og vi skal også få at vide, hvorfor det er højtryk og lavtryk, og hvorfor kursen går op og ned. Og der er logiske forklaringer på alting, måske lige med undtagelse af religionstimerne i skolen eller i kirken. Det er Guds vilje, og sådan har Gud skabt det, og der er ikke noget at spørge om. Og der er mange mennesker, de forlader kirken. Kirken står mere og mere tomme, fordi man ikke kan få de her logiske forklaringer. Martinus sammenligner de gamle religioner med børnetøj. Børnene de vokser jo hele tiden, og efterhånden så vokser man ud af det tøj, man har. Så må man have noget nyt og noget større tøj, og vi kan også se, hvordan vi tidligere har haft meget primitive religioner, primitive naturreligioner. Så det er også ligesom, religioner har jo udviklet sig ligesom størrelsen af børnetøjet. Hvad er det, vi kan iagttage hos mennesket i dag? Det er jo ligesom om, at det er ikke som det var i vores forældres tid, i vores bedste forældres tid og vores oldeforældres tid. Der er virkelig meget, der har forandret sig. Og det virker sig altså som om, at der er virkelig noget interessant i gang, og som om, at vi er på vej til en ny mennesketype. Og for ligesom at se på, hvad er nyt og gammelt, vil jeg også gerne lige sætte det ind i et udviklingsperspektiv. Og det er vel en kendt sag, at vi har udviklet os fra dyreriget. Vi er højrestående pattedyr og aber til sådan nogle abemennesker, dyremennesker og endnu mere udviklede mennesker. Og hvis man skal overleve i dyreriet, så overlever man jo i kraft af en selvopholdelsesdrift. Godt dyr, et dyr, der opfører sig rigtigt, det skal være egoistisk og sørge for sig selv. Og den stærkeste har så at sige altid ret. Når man ser på de her naturfilm, det elsker jeg, kan man nogle gange se sådan nogle film, hvordan der er nogle fugleunger, der bliver udklækket i nogle reder, og det er tit æggene hos. Ja, det vil jeg tro, de fleste fugle der, så bliver de lagt med en eller to deres mellemrum, så de bliver klækket først, det er de største. Og så kan man se, at der er altså nogle fuglearter, hvor de ældste søskende, de smider simpelthen de yngre søskende ud af redden for selv at få noget mere mad. Jeg tænkte, det er da utroligt. Altså sådan selv sådan nogle
Man synes jo, de ser så uskyldige ud, de her små fugleunger, når de lukker øjnene og bare spærer gabet op for at få noget mad. Men nogle af dem er simpelthen mordere, fordi de er begyndt at skubbe deres yngste søskende ud af reden, og bum, så falder de ned på jorden og dør. Men sådan skal det være. Men vi får jo så de sundeste, de stærkeste dyrearter, og det er de bedste, der overlever. Og det er i sin orden, at dyrene skal være egoistiske. Det er den ene måde, man kan klare sig på, fordi der er ingen social velfærd. Der er ingen støttepædagoger og sådan noget i dyreriet. Det er simpelthen bare at klare sig selv, eller så går man til grunde. Så vi kommer faktisk fra en tilværelse, hvor vi har været 100% egoistiske. Men det giver jo altså også nogle konsekvenser. Der er jo den her lov, som man kalder for skæbneloven eller karmaloven, og det er også udtrykt som, at man må høste det, man har sået. Så det vil jo sige, at det giver nogle konsekvenser at opføre sig så 100% egoistisk, og det giver jo så lidt smerte og lidt lidelse, og når man så begynder at mærke på sin egen krop, hvordan det føles, så kan man ligesom ikke nænde og påføre andre den samme smerte og lidelse. Og der er det altså, at det er begyndt at komme noget nyt ind på scenen. Det er simpelthen det, at man begynder at kunne føle med andre og have medfølelse. Og Martinus gør meget ud af at forklare meningen med mørket, meningen med smerten og lidelsen, og meningen er, at man skal lære at blive kærlig og human. Hvis man selv har følt, så kan man ligesom, når man ser en person, der er præcis de samme problemer, som man selv har haft, så kan man rigtig føle med den. Det er medfølelse. Og hvis man selv har haft en forfærdelig lidelse, så kan man rigtig lide med andre, ikke? Hvis vi stod ved siden af en, der brækkede ben, så man kunne høre, det ville jo næsten give sæt i en selv, og man ville kunne føle, det gør ondt i benet. Og jeg har tit set i fjernsyn, når der er nogen, der tager barberbladet frem eller kniven frem og skal til at skære i halsen på andre folk og sådan noget. Og så lige pludselig pipler der et par bloddråber frem. Det giver et helt sæt i en, ikke? Hvorfor gør det det? Det er jo ikke mig, det sker i. Det er bare der på billedet. Men det er fordi, vi har selv oplevet at blive skåret i. Vi ved, hvad det drejer sig om. Vi kender selv fornemmelsen. Og når vi så ser det hos andre, så reagerer vi på det. Og det er så altså den guddommelige frugt ved smerten og lidelsen. Det er altså ikke særlig behageligt, men det giver altså en effekt, og det er, at vi får mere medlidenhed, og vi får mere medfølelse. Og det er humanitet og kærlighed. Og så er vi altså på vej imod, fra at have været 100% egoistiske dyr, så er vi nu på vej til at blive 100% altruistiske og kærlige mennesker. Men ser vi på nyhederne, der er så mange, at i stedet for at se tv-avisen og nyhederne, så siger de, nå, skal vi nu se på ulykkerne? Og det er fordi, der er så meget kriser og kamp og krig og egoisme, og der er fup og svindel. Og så vi ser jo altså, at vi lever i en blandingsverden imellem det dyriske og det menneskelige. Og i virkeligheden, så er vi altså et sfinksvæsen. Martinus kunne godt lide den der sfinks, der lå nede ved siden af pyramiderne i Egypten. Det er jo en meget mystisk figur, fordi den har jo et menneskeligt ansigt, men en dyrekrop, så på en måde er det jo en sær vandskabning, at den er et menneskeligt udtryk og et dyrisk udtryk. Men det er altså faktisk så interessant en figur, fordi det er et billede på os, det er et symbol på os. Vi er halvt dyr og halvt menneske. Vi har også stadigvæk, jeg vil gerne være rig, jeg vil gerne være berømt, jeg vil gerne være bedst, jeg vil gerne være nummer et, og jeg vil gerne være direktør og præsident. Og, altså man vil gerne have magt, og man vil gerne bestemme over andre. Det er jo sådan noget, vi har med fra dyreriet. Men vi har også mange humane sider, hvis det er jordskæl og katastrofer osv. Vi vil da gerne hjælpe til, og at nogen har det dårligt. Så. Og der er også nogen, der betaler deres skat med glæde. Altså fordi, at det kan også finansiere et velfærdssamfund, ikke sandt? Så har vi jo sygehusvæsen og socialvæsen og forsikring og arbejdsløshedsunderstøttelse osv. Martinus taler om, at lovgivningen, det er faktisk et udtryk for næstekærlighed. Første gang, der begynder at komme noget lovgivning på banen, så drejer det sig som regel om, at man siger, du må ikke stjæle, og du må ikke slå ihjel. Er det ikke beskyttelse af de svage? De, der ikke kan beskytte sig selv imod at blive bestjålet og blive dræbt, de kan få hjælp, fordi nu er det forbudt at slå ihjel, og nu er det forbudt at stjæle. Så man kan sige, altså lovgivning, jo mere og mere lovgivning det kommer, jo mere og mere beskytter man de svage, og de er overhovedet ikke beskyttet i dyreriet. Så der begynder at komme noget mere humant og kærligt frem på scenen, at man er interesseret i at hjælpe og beskytte andre. Og det er jo så altså det nye, der er ved at vokse frem. Og skal man så tale altså om det nye menneske, som er ved at vokse frem, så er det jo netop, man skal se på, hvilke nye menneskelige kvaliteter, der er ved at komme frem. Og så er der altså noget gammelt dyrisk, der er ved at forsvinde. Det primære, som leder dyrene, det er jo deres instinkt. De ved automatisk, hvad de skal gøre. Men vi er jo begyndt at få intelligens. Vi er blevet intellektuelle og fornuftige og kan tænke os om. Og det sker jo noget
i forvandlingen fra dyr til menneske. Og det, der sker, det er, at instinkterne hos dyret, de degenererer og bliver mindre. Og det, der vokser frem, det er jo sådan set så rationaliteten eller fornuften og intelligensen, og vi får lidt intellektualitet. Så i takt med, at vi ikke kører på automatpiloten og instinktet, så begynder vi at udvikle fornuft. Dyrene, de ved selv, hvad de skal spise. Ser man sådan nogle får og kreaturer, så er nogle planter, de går udenom, og andre spiser de, og nogle gange ser man min sandt en hund eller en kat, der går ud og spiser græs og sådan noget. Det er jo ikke noget, de har læst i sundhedsbøger. De går jo bare ud, de kan smage sig til det, men vi mennesker, vi er så degenereret, vi ved ikke, hvad det er godt. Og nu har vi fået så meget, hvad hedder sådan noget, lakris og chokolade og søde ting osv. Vi kan slet ikke udvælge den sunde kost ved hjælp af smagen. Vi har fordærvet vores smagsans. Så bliver vi nødt til at læse sundhedsbøger. Men sådan er det, altså, jeg nævnte det bare som eksempel på. Før blev vi ledet automatisk af instinkt. Og det er sådan set godt nok, men alligevel er det selvfølgelig bedre, at vi forstår det og kan se det med vores fornuft. Martinus har tegnet en lang række symboler. Det her symbol, det er symbol nummer 39, og det er en dobbelt orange cirkel, og det skal symbolisere vores jordklode. Og så er der sådan principielt to grupper mennesker her på jordkloden. Der er nogle mennesker her, som er modtagelige for det, Martinus kalder for den nye verdensimpuls. Der er ligesom ved at komme en ny tendens ind over kloden, og Martinus han kunne ligesom se, at det simpelthen er ligesom en kosmisk bølge, der kommer ind. Altså, han ser ligefrem, at vores jordklode er et levende væsen, som også taler med andre jordkloder. Det lyder måske lidt mystisk, men vi er jo 6 milliarder mennesker her på jorden. Det er jo ikke så mystisk, at vi snakker med andre mennesker. Så hvis man kan komme med på ideen, at jordkloden er et levende væsen, så er det jo ikke mere mystisk, at to kloder taler med hinanden, end at vi taler med hinanden. Og Martinus er inde på, at altså vores jordklode den får fortalt noget åndsvidenskab. Den får fortalt noget om noget højere udvikling fra en anden planet. Og det virker altså som om, at der ligefrem går kosmiske stråler, kosmiske bølger ind over vores jordklode. Det er nu altså ganske vist en fuldstændig detalje, Martinus måske engang kom til at nævne. Han mener specielt, at det er altså en planet i Mælkevejens centrum, altså for vores egen Mælkevej. Men det er nu altså slet ikke det, der er det afgørende. Det er jo bare sådan en lille fysisk lokalitet. Men det går altså virkelig nogle kosmiske kræfter. Han taler også om, at jordkloden er et levende væsen, og den tænker også. Det lyder jo også lidt fantastisk, men han siger, jordens tanker giver sig udslag i de kulturer, der går ind over jordkloden. Der har været Atlantis og Lemurien, og jeg tror, han taler om, at der har været en 10-12 højkultur på jordkloden. Og når der har været en højkultur, så har jordkloden haft en meget inspireret og ophøjet tankegang. Ikke? Og nu virker det også som om, at vores klode virkelig er inde i en meget ny og spændende periode. Både på det teknologiske område, alt hvad der sker med satellitter og tv-programmer og mobiltelefoner og computer og internet. Altså det er jo en kolossal bølge, der kommer. Og det er ikke menneskene i og for sig, der er æren for det. Det er altså faktisk, fordi der kommer nogle åndelige kræfter, der kommer nogle kosmiske kræfter, som går ind over kloden. Men det gør det specielt også på det åndelige område. Og Martinus taler meget om, at der kommer en ny verdensimpuls. Den første gryning af denne ny verdensimpuls, det er naturvidenskaben. Men efterhånden skal det så også gå i åndsvidenskaben. Vi skal lære at forstå livet, lære hvordan livet fungerer osv. Det er det, vi er på vej til at lære. Og så er der altså to grupper mennesker. Den øverste stjerne her symboliserer mennesker, som er på bølgelængde med den nye verdensimpuls, eller i hvert fald, de er modtagelige. Det er ikke sikkert, at de er lige interesseret i den nu, men de har nået et trin, hvor de godt kunne være modtagelige for en ny impuls. Så den nederste stjerne her, den repræsenterer en menneskegruppe, som er modtagelig for en gammel verdensimpuls. Og hvis man skal karakterisere det gamle med bare et ord, hvis man skal gøre det meget kort og klart, det gamle, der er det største ord tro. Det er sandt, fordi det står i Bibelen. Bum, færdig med det. Eller det er sandt, fordi det står i Koranen. Og så er det ikke noget at diskutere. Og hvis bare man tror på Jesus, og hvis bare man tror på Gud, så bliver man frelst. Altså det er virkelig et nøgleord. Men der ser man jo også den, om man så må sige, den stærkeste fundamentalisme. Altså for eksempel, kan det være kristne fundamentalister? Det kan også være jødiske, eller muslimske, eller hindu. Altså hvis man virkelig er fanatisk troende, så er man villig til at dø for sin religion. Og det ser vi også af mange krige og sådan noget, fordi folk, de er ikke til at styre, men altså, det er simpelthen fordi, altså, at de er så fanatisk troende, så de tager ikke imod fornuft, eller man kan ikke argumentere eller forklare, de er simpelthen, de tror blindt, og det er glimrende på et vist udviklingstrin. Martinus har også prøvet at sammenligne lidt med børnenes udvikling, og så er det jo faktisk også et trin, hvor man siger, min far er stærkere end din far, og min far er bedre end din far, og det er faktisk det, hvor man siger, min religion er bedre end din religion, ikke sandt? Så der er man så. Martinus mener, at på et tidspunkt, så bliver man jo teenager.
Og så siger man, de gamle, de er åndssvage. Altså, vi vil ikke have noget med dem. Jeg ved meget bedre selv. Og så er man jo, altså de her teenagers, de tror jo, de er så pokkers kloge, og meget klogere end forældrene og det hele. Og der kan man faktisk sige, det der menneskeheden er i dag, vi er faktisk i et slags pubertetsstadium, der hvor vi er blevet de her forfærdelige kloge materialister, vi er universets herre, vi repræsenterer den højeste intelligens i universet, vi er blevet så forfærdeligt kloge. Det er næsten sådan en slags teenagebørn, altså den her materialisme. Vi skal jo komme videre, vi skal blive voksne, og vi skal altså få den her kosmiske forståelse. Her har Martinus tegnet tre forskellige menneskegrupper. Han taler om, at vi er ved at udvikle vores intelligens, og vi er ved at udvikle vores følelse. Og det, man kan på en måde sige lidt populært, vi skal udvikle vores hjerte, og vi skal udvikle vores hjerne. Og han siger, at det er meget vigtigt, at man udvikler begge dele, og der skal helst være en meget harmonisk balance imellem følelse og intelligens. Hvis der er for meget følelse, så bliver det forkælelse. Forældrene, de elsker deres børn så højt, så de kan ikke sige nej. Så er der barn, der siger, jeg vil have et kilo lakrids, og jeg vil have et kilo slik, og nej, det må du ikke få. Så græder barnet, nej, ja, det kan vi jo ikke have. Værsgo, så får du det alligevel. Jamen, så ødelægger man jo børnene, fordi man kan ikke sige nej. Man føjer dem, man forkæler dem. Og Martinus taler også om tossegodhed. Altså, der er nogle folk, der er folk, der tigger, fordi de har brug for penge, men der er også folk, der tigger, fordi de har fundet ud af, at det er meget nemmere at tigge end at arbejde. Der er nogen, der siger, at det er meget højere timeløn at gå der. Og sige ind på hovedbanegården, at de har tabt deres pung, og de skal lige have en togbillet hjem til Thisted der, så kunne de samle lidt penge ind. Og Martinus mener faktisk, at man kan være med til at undergrave folk i at få en sund og normal tilværelse ved at støtte dem i at være snylter. Altså hvis man ligesom bare vil snylte på det, og de kan jo finde på de bedste historier osv. Så altså nogle gange så løber ens følelse af med en, der ikke nok fornuft med i det. Så bliver det altså forkælelse og tossegodhed. Og det er så symboliseret her ved, at man kan have for meget følelse. Men hvis man har for meget intelligens i forhold til følelse, så kan det i værste tilfælde blive militærvæsen og forbrydervæsen. Man har jo overhovedet ikke følelse med det, man bryder ind hos. Og altså lave indbrud og stjæler ting af de folk, man slår ihjel og myrder. Og man opfinder måske ligefrem atombomber og slår folk ihjel. Man har altså ingen følelse med ofrene. Men man har været meget genial for at kunne lave en bombe. Eller det er også mange af de her mafiafolk og forretningsfolk af den værste kaliber. De er jo meget intelligente. De har lige fundet ud af, hvordan den skal drejes for at tjene penge osv. De har ingen medfølelse med de der mennesker, det går ud over. Og de findes både i den nye verdensimpuls og den gamle verdensimpuls. Martinus har i øvrigt været inde på, at mennesker, som er meget religiøse og måske også sådan fundamentalistisk religiøse, de har noget følelsesovervægt. De har noget følelsesovervægt. Kunstnere og religiøse er sådan lidt mere følelsesbetonede, og det kan også godt være naturvidenskabsmænd og filosofer og politikere og forretningsfolk, lige sådan lidt mere intelligensbetonede. Men grunden til, at vi tog det her symbol med, det var bare fordi, jeg selv lige vil huske at tale lidt om de her ligevægtskategorier. Det er godt at have følelse og intelligens i ligevægt. Man kan næsten sige, at visdom, det er der, hvor følelse og intelligens er i ligevægt. Vil man ikke sige, at Jesus var meget vis? Altså han var meget klog, meget intelligent. Men man må jo også virkelig sige, at han havde kærlighed og følelse. Så det, altså, Martinus havde to vendinger, hvor han udtrykte den her balance mellem følelse og intelligens. Han sagde, at følelsen skal intellektualiseres. Følelsen skal bruges med fornuft, og intelligensen skal humaniseres. Man skal ikke bruge sin intelligens til at udfinde mafiasystemer, den perfekte forbrydelse og atombomber osv. Man skal bruge sin intelligens med følelse, sådan som man, hvad tjener menneskene? Hvad tjener menneskene bedst? Men det, jeg vil have fremhævet netop lige der for dig, det er de to ligevægtskategorier. Her siger Martinus, det her, de her mennesker er altså ikke så fremskridende i deres udvikling, men der kan godt være meget ligevægtige mennesker der. Og det er altså ikke Martinus' forklaring direkte, men jeg tænker altid sådan på en god gammeldags præst i Danmark. Hvis nu man tænker sådan lidt tilbage, så var der en god præst, og han var meget harmonisk og meget ligevægtig, og det var en meget flink og en rar præst. Men han kunne godt, når han var færdig med sin søndagsprædiken, tage geværet ned fra hylden eller ned fra væggen af, og så kunne han godt gå ud på jagt og skyde nogle harer eller måske et rådyr. Han kunne også godt tænde sig en pive tobak og sidde og ryge den, og han kunne også godt tage sig en dram eller en snaps, men i øvrigt meget flink og skikkeligt menneske. Men Martinus siger, og der er det så ligesom jeg også er ved langsomt at gå ind på dagens emne med til synekomst af det nye menneske, der begynder også at komme nogle nye mennesker frem. Og når der er nogle mennesker, for eksempel rent spontant, så kan de ikke spise kød. Altså de har forstået, at hvis man spiser kød, så er man nødt til at slå dyrene ihjel. Og de kan ligesom ikke forklare, hvorfor. De siger bare, det kan de bare ikke være med til. Altså de har den følelse, at de har så meget medfølelse med dyrene,
at de ikke vil slå dem ihjel. Man kan selvfølgelig blive vegetar på mange forskellige grunde, og det er da også udmærket at blive det. Nogle kan fx sige, ja, jeg er overbevist om, at det er sundt at være vegetar, og derfor er jeg vegetar. Eller nogen siger, jamen jeg er økolog, og vi bruger ikke så mange ressourcer, det kræver for mange ressourcer og kalorier. I kender alt det her med fødekæden osv., så er det uøkonomisk at være rovdyr, så er det mere økonomisk at spise. Så er der nogen, der siger, jamen jeg synes, det er mest økologisk at være vegetar, derfor er jeg vegetar. Man kan have mange årsager til at være det, men altså, man kan sige, det højeste motiv, eller det slutlige motiv, eller det, der i den sidste ende faktisk gør alle mennesker til vegetar, det er simpelthen medfølelsen og medlidenhedsevnen. Det er simpelthen det, man kan ikke nænde, at dyrene skal slås ihjel. Man kan simpelthen ikke. Der er også mange børn, jeg kender sådan til nogen i min egen kreds, som er vegetar, som arbejder i, hvad hedder de, børnehave og så videre. Og når de så altid spiser vegetar, så spørger børnene også tit, hvorfor er du vegetar? Og så plejer de jo bare at sige, at det er fordi dyrene skal slås ihjel, og det vil jeg ikke være med til. Det kan børn godt forstå. Det synes I tit, det er en god forklaring. Og I har jo sikkert også tit hørt, hvis børn har været på landet eller sådan noget, så er de leget med deres kanin, og så lige pludselig, så er den slagtet, så skal de spise den. Der har de sådan et lidt mere umiddelbart og sundt forhold til det, at de kan ikke rigtig forstå, at deres kæledyr, det kan også være en får eller et ged eller et lam, de har kæle med, så lige pludselig en dag, så skal det slagtes og spises, så bliver det meget i øjnefaldende. Men det kan man sige, det er et karakteristisk træk ved de nye mennesker der ved at fremstå. Det er altså et menneske, som har en sådan medlidenhedsevne og medfølelsesevne, at det simpelthen ikke nænder, at dyr skal slås ihjel. Og derfor kommer det som jo fuldstændig naturligt, at så at sige, at det nye menneske, det bliver vegetarisk. Og Martinus har jo også forklaret meget om, hvordan vi i virkeligheden ikke bare er sådan en levende kødklump, men at vi har levende organer, der består af levende celler, der består af levende molekyler. Vi er et univers af levende væsener. Og jordkloden er levende, og solsystemet er levende. Og det gør jo så også, at hvis man for eksempel ryger hver dag, at man ryger 20 og 30 og 40 cigaretter osv., så er man faktisk med til at forgifte ikke bare lungerne som et levende væsen, men også alle lungecellerne og længere ned i mikrokosmos. Eller hvis man altså ligefrem bliver alkoholiker, så forgifter man også sin organisme ved at hælde sådan en gift ind. Og de her stakler, de har ingen chance for at flygte. De er nødt til at finde sig i den her forurening. Det er sådan lidt i stil med nu om dagen, hvis man skulle arbejde i en kemisk industri. Det kan være, man kunne slippe med at være der 8 timer om dagen. Men ja, man siger, det er giftigt. Sådan, det spiller ingen rolle. Du skal bare blive her, og vi slår dig ihjel, hvis du ikke arbejder her. Du skal bare simpelthen gå ind i den her dunst og arbejde der. Det ville jo være forfærdeligt, hvis man hver dag skulle arbejde 8 timer i forgiftede dampe og dunster osv. Og der er også nogle mennesker, for hvem det er sådan. Man kan sige, at det er sådan meget naturligt at sige, jamen jeg har ikke lyst til at ryge, og jeg har ikke lyst til at drikke. Og der kan man også sige, at det er altså også udtryk for, at de har en kærlighed til deres organer og celler. Der sidder jo i Bibelen, at man skal elske sin næste. Og jeg tror nok, at i første omgang, så opfattede jøderne, altså sin næste, jamen det var jo de andre jøder. Altså sådan, med elske sin næste, det er jo selvfølgelig familien og dem i stammen og gruppen og måske inden for ens land. Men efterhånden, sådan som udviklingen skrider frem, så kan man også sige, at begrebet, næste begrebet bliver udvidet. Og man kan spørge sig der, hvem er min næste? Jamen er det så også muslimer og hinduer? Ja, jo, så må vi jo så strække os til, at det er alle mennesker på jorden, ikke sandt? Jamen hvem er min næste? Jamen så må man måske også strække sig lidt længere og sige, jamen det er måske også dyrene, som er min næste. Og så kan man sige, altså Martinus han har lavet mange analyser af livet i mikroverdenen, og så bliver det udvidet endnu mere, fordi så kommer han også ind på, jamen organerne er selvstændige levende væsener, og cellerne er selvstændige levende væsener. Der var jo en psykolog, som arbejdede med cigaretafvænding. Han havde sådan et trick, som han siger, nå, nu skal vi lige lade et eksperiment. Du skal sætte dig på den stol, og nu skal vi forestille os, at dine lunger sidder på stolen ved siden af. Og nu skal du føre en samtale med dine lunger. I kan for eksempel snakke om, hvordan det føles, når du tænder en cigaret. Og så bliver det sådan lidt mere levende for en faktisk, at ens lunger er et levende væsen, ved at man bliver sådan som en terapi, eller sådan bliver påtvunget en dialog med sine lunger, men det viser sig, at han havde god held med sin terapi, fordi folk fik ligesom en anden syn, en anden oplevelse af det. Jeg har ikke så meget ind i det, men det er også mange, som er inde i, når de er syge, at det er godt at visualisere, og der kommer lys og kraft i de syge områder osv. Så tror jeg også, hvis man er inden for noget cigaretafvænding, så er det sikkert også godt at visualisere. Altså alt det ask og det tjære og så videre, der kommer. Altså det er meget godt ligesom at sætte sig ind i det. Men i virkeligheden, så er det bare et meget udvidet
udvidet næste begreb, ikke? Altså, man skal elske sin næste. Hvem er min næste? Jamen, det er altså så også mine organer, mine celler, det er hele mit levende univers. Og det er altså noget, kan man sige, som er det karakteristiske for det nye menneske. Jeg kan også bare lige i parentes sige, at Martinus har engang sagt meget, meget kort, hvad der er årsagen til sygdom. Han siger meget kort, årsagen til al sygdom er mangel på kærlighed. Årsagen til al sygdom er mangel på kærlighed. Og det kan jo så være noget, jeg er inde på her. Det kan være mangel på kærlighed til mennesker, mangel på kærlighed til dyr, og mangel på kærlighed til sit mikrokosmos. Og det kan også være tanker, som ikke er kærlige. Og det siger han jo faktisk alle sygdommens grundårsag, det er tankerne. Og så er det jo netop klart, at hvis man har kærlige, lykkelige, glade, harmoniske, taknemmelige tanker, så er det jo basis for sundhed. Og i samme omfang som man er sur og vetter, bitter og vred og arg og gnaven og utilfreds og føler sig som martyr, alle mulige negative tanker er jo virkelig et udtryk for mangel på kærlighed. Og derfor er det jo så faktisk altså også sygdomsfremkaldende. Men alt det kan man selvfølgelig læse noget om, men meget af det kommer altså helt naturligt ved, at vi går i livets skole, og vi får lov til at høste det, vi selv har sået, så vi bliver klogere hele tiden. Men ikke nok med, at vi bliver klogere hele tiden, vi får også mere medfølelse og mere medlidenhed. Jeg ved ikke hvorfor, men Martinus han henviser tit til Røde Kors. Jeg tror også, jeg lærte i skolen, han hed Henri Dunant. Jeg kan ikke huske, men det var efter en eller anden krig i 1800-tallet. Han kunne ikke holde ud at se på alle de der sårede, ikke? Og så stiftede han Røde Kors. Man skulle simpelthen hjælpe de, der var sårede, og så skulle man ikke tage parti. Det er jo ligegyldigt, om det var vennerne eller fjenden, altså man skulle simpelthen hjælpe. Og man går ind og hjælper nogle mennesker, som man ikke er familie med, og det kan jo være fjender, man går ind og hjælper dem, ikke? Det er altså også, kan man sige, det er noget af det nye. Det er simpelthen næste kærlighed. Det er ikke en kærlighed, man er tvunget til at have for at overleve. Dyrene gør kun ting, for at de selv kan overleve, men vi begynder at gøre nogle ting, ikke for vores egen overlevelses skyld, men faktisk for at hjælpe andre, og man begynder altså at blive næstekærlig. Og i dag kan man også godt sige, at når der er katastrofer, og der er jordskælv i Tyrkiet, eller krig her og der, jamen selvom danskerne ikke går i kirke og så videre, de er da meget humane og kærlige, de vil da gerne hjælpe og stille op, og som jeg lige snittede før, det her med lovgivning, Martinus taler jo også lige frem om, at statsmagten, det er næstekærlighedens repræsentant, fordi statsmagten tager sig af dem og beskytter dem, som ikke kan klare sig selv. Men nu er vores familiestruktur ved at falde fuldstændig fra hinanden, og det er man slet ikke indstillet på, at man skal sørge for sine forældre og sine børn osv. Og der er jo mange, der bliver ladt i stikken på den måde efter den gamle målestok. Så er det jo dejligt, at vi har statsmagten, som kan træde ind og hjælpe de syge og de ensomme og de gamle og de handicappede, så at man ligesom har fået en instans, som beskytter dem, det ikke kan beskytte sig selv. Så det er jo også dejligt at se, at det ikke bare i det enkelte individ, at denne næste kærlighed er vokset frem. Den er også vokset frem i hele vores samfundsorden i form af en statsmagt. Jeg har faktisk fundet ud af, at der er flere og flere danskere, som betaler skat med glæde, fordi de forstår, at vi kan ikke have det her dejlige velfærdssamfund, hvis ikke man betaler skat til det. Og mange er jo glade for den her tryghed, at man har en tryg alderdom. Man behøver ikke at være bange for at blive syg og blive gammel og blive handicappet osv., fordi der vil blive sørget. Der vil blive sørget for en. Men jeg vil også gerne komme ind på, jeg vil gå videre med det her med, at vi ser jo i dag, hvordan hele familiestrukturen den er ved at falde fra hinanden. Og statistikken viser, at der er aldrig så mange mennesker som i dag, som bor alene. Altså her i Danmark, der jeg tror omkring år 1900, så boede 90% af alle voksne danskere sammen med en anden voksen. I dag er det kun 50% af voksne danskere, som bor sammen med en anden voksen, ikke? Altså der er 50% voksne, som bor alene, ikke? Og det er jo en meget stor forandring bare på 100 år. Og der har jo heller aldrig været så mange skilsmisser, som det er i disse tider, ikke sandt? Altså det er helt utroligt. Og I kender sikkert også mange. Der er måske en human og en rar og en venlig mand og en rar og en human og venlig kvinde, og de er så søde og charmerende, og de ser så dejligt ud, og de bliver gift. Det er ikke til at forstå, men alligevel 5-10 år efter, så er de skilt. De var da så flinke og rare begge to. Jeg kan da ikke forstå, at de bliver skilt. Og man ser stribevis af skilsmisser. Og der er det, man kan spørge sig, hvad er det, der sker? Hvad er det, vi er vidne til? Og men det har jo altså også noget med at gøre det nye menneske, som er på vej. Det er noget nyt, som er på vej, og noget gamle, som er ved at forsvinde. Og alt det her med forelskelsen og med seksualiteten, det er noget, der stammer fra dyreriet. Det her med at blive forelsket, det går automatisk. Det er ikke et,
en intellektuel præstation at blive forelsket. Det er måske bare lige sådan et øjekast på et nanosekund, så er man forelsket. Det gik helt automatisk, altså man ved ikke hvorfor. Og det, man kan også sige, at fænomenet ulykkelig forelskelse viser jo også, at det er ikke noget med fornuft at gøre. Fordi man kan blive forelsket i en, ikke? Og så kan man ikke få vedkommende, og så bliver man ked af det. Så kan man bare sige, at det gør der ikke noget, det er jeg ligeglad med, eller sådan noget. Det kan man bare ikke. Man bliver bare ved med at være ulykkelig forelsket, og det er fordi, det er nogle instinktive kræfter, som man ikke kan styre med fornuften. Men i vores udvikling væk fra dyreriet, så bliver forelskelseskræfterne svagere. Og de der, nogle af de der seksuelle instinkter, de bliver også svagere. Og det giver sig altså udslag i, at man kan ikke holde sig til den samme partner hele livet. Marcinus mener altså, at han skriver blandt andet i sit hovedværk Livets Bog, der har han viet hele bind 5 til den seksuelle udvikling. Der er 350 sider, de handler bare om menneskets seksuelle udvikling, og jeg tror han har lavet 10 forskellige kategorier af forskellige seksuelle minoriteter, men forskellige... der er også en udsendelse i fjernsyn, det siger, det er sådan et naturprogram, der er en naturlig forklaring. En naturlig forklaring. Og det er jo så også interessant, synes jeg, at Martinus også kan give en naturlig forklaring, om jeg så må sige, på enhver seksuel lægning. Han har en logisk og en naturlig forklaring på, at det forholder sig sådan og sådan. Og der er der så netop, han kan pege på, hvad det er for en vej, vi her mennesker går på. For der er virkelig en meget stor forandring på vej, vi er. Jamen, man er jo vant til, at der har været hanner og hunder, og der har været mænd og kvinder osv. Man føler, at det på en måde er helt konstant. Men det er ligesom om, at der er noget, der er ved at forandre sig. Det er i dag ikke, som det var tidligere. Og hvis jeg skal gå meget hårdt og brutalt til værk, så er det jo, man kan sige, altså med Martinus' ord, der har været mænd og kvinder, og der er mænd og kvinder. Men der skal ikke blive ved med at være mænd og kvinder. Det synes jeg selv. Det er den største overraskelse i det, Martinus skriver. Der skal opstå et tredje køn. Der skal komme et tredje køn. Det er jo virkelig en overraskelse, synes jeg. Og det er altså, at der skal komme nogle dobbeltpolede mennesker, som har både det maskuline og det feminine i balance. Det er sjovt nok, det der udtryk, det tredje køn, så jeg for 3-4 måneder siden i fjernsynet. Det var en BBC-serie med forældre, som fik børn, som hverken var drenge eller piger. Ja, så der var forskellige årsager. Barnet kunne ikke producere testosteron. Det kunne være en dreng, hvor... testiklerne sad op i buhulen som nogle ovarier, og det var mange, og så det der bare slog mig allermest, de fleste skal jo så operere, så det skal absolut være en dreng eller en pige, så jeg et meget humant engelsk ægtepar. De sagde, vores børn, de skal ikke opereres, de skal være som de er. Og så sagde de til barnet, ja, du er hverken dreng eller pige, og du kan ikke få børn. Og det virkede på en måde også meget klog, for det engelske ægtepar, som sagde til deres... Og så fik de faktisk et barn med, de havde begge to det, at de var hverken dreng eller pige. Så sagde de bare med det samme, du er hverken dreng eller pige, og du kan ikke få børn. Men ellers så var alt andet i orden, ikke? Og de børn voksede op og blev faktisk glade og humane. Og jeg synes altså specielt den ældste, der var så sød og køn og charmerende, ikke? Man kunne sådan lidt androgynt look, ikke? Sådan mand-kvinde, altså sådan... En sød dreng med lidt feminin præg, eller en pige med sådan lidt drenget karakter, eller sådan noget. I virkeligheden var det meget, meget sympatisk menneske, og de blev interviewet og så videre. Men jeg synes bare, det var meget sjovt, at der faktisk, altså nu var det jo på grund af sådan en anomali, men altså en unormalhed, men det var faktisk meget skønt, at de der forældre sagde bare, ja, du har tredje køn, du er lidt anderledes end de andre, og de voksede faktisk op og havde det meget godt. Men Martinus mener jo altså i fuldt alvor, altså, at der er en generel tendens hos alle mennesker til, at der vil opstå et tredje køn. Men er det ikke det, man kan se? Er det ikke det, man kan se? Vil I ikke gå med til, at mænd og kvinder er begyndt at ligne hinanden mere og mere? Er det ikke sådan, at kvinder går ind på mandens område, manden er ved at gå ind på kvindens område? Det er der tit, når man går på gaden og andre steder. Er det en dreng, eller det er en pige, eller det er to drenge, eller det er en mænd og en pige osv.? Så man må ligesom konstatere, altså, at kvinder går ind på mænds område, mænd går ind på kvinders område, ikke sandt? Og de begynder at ligne hinanden mere og mere. Og der er jo også stærke politiske kræfter i gang, for der skal være en ligestilling mellem mænd og kvinder, altså på arbejdsmarkedet og så videre, altså at mænd og kvinder skal have adgang til de samme arbejde og så videre. Man kan også sige, at på den måde, så er mænd og kvinder jo også, det er lidt svært med mænd at få dem til at lave noget derhjemme, men altså, det hjælper da lidt på det. Så man kan også sige, at manden begynder at gå ind på kvindens område, og de begynder altså, og i dag så findes der vel også sådan en mandstype, man kalder for den bløde mand.
I gamle dage kaldte man ham for en tøffelhelt. En tøffelhelt. Nej, men ja, Martinus mener, at det kan jo selvfølgelig være forskellige kombinationer i et ægteskab. Det kan faktisk godt være manden, som er mere udviklet end konen. Så vil manden måske være en blød mand og kan fremstå som et tøffelhelt. Og så skiller konen ud, og hun så er herser med ham, fordi hun er faktisk en tyran, ikke? Og så finder han sig i det, fordi han vil have fred. Han er human, og så tager han hellere en fornærmelse, sådan bare for at slippe og få fred og så videre. Så bliver han sådan en tøffelhelt. Men det andet, det kender man jo i hvert fald også, at det er manden, der er mere primitiv, og så er han jo en ren tyran. Og så er det altså den humane kvinde, som så lader ham skælde ud. Og jeg har da holdt nogle weekendkurser og enkelte foredrag, hvor der kom en kvinde og sagde, ja, det var da meget interessant at høre det her foredrag, og sådan, og jeg er jo glad for, at jeg kunne komme, fordi min mand er ude at rejse, fordi normalt så må jeg ikke gå til sådan noget som det her. Altså det vil simpelthen sige, at manden har forbudt hende at gå til sådan noget, fordi det vil han simpelthen ikke have. Og det synes jeg også, at det var da et fint eksempel på, kan man sige, på, om jeg så må sige, en mere enpolet mand, maskulin, altså en gammeldags mand, som er så tyrannisk, ikke sandt, så han ligesom vil bestemme, hvad hun måtte og hvad hun ikke måtte. Og jeg vil gerne lige vise et symbol af Martinus her, hvor han viser et udviklingsforløb. Og i Martinus symbolteknik, så det er symbol nummer 33, og det er forklaret i de såkaldte symbolbøger. Martinus har tegnet 44 symboler, og de er så forklaret i det evige verdensbillede, ben 1, 2, 3, 4. Og det er fra det evige verdensbillede, ben 3, og det hedder de dyriske og de menneskelige tankeklimaer. Det er sådan forskellige tankeklimaer, jeg skal ikke gå så meget igennem. Det er det dræbende princip, her dræber man, og det er dræbende tanker, og det er hovmodige tanker, og det er alle tanker, man har i forbindelse med jalousi og ulykkelig forelskelse og alle disse forskellige smerter og lidelser, man kan have inden for den seksuelle forvandlingszone. Det her, det er noget med næstekærligheden, så det kan se, det er noget, der er noget fremtid i. Det er noget, der går langt ind på de højere udviklingsplaner. Højere. Og det her, det har noget at gøre med kunst, den dyriske kunst, og det har noget at gøre med religion. Og det her, det er psykiske evner, lavpsykiske evner og højpsykiske evner, og det har noget med kosmisk bevidsthed at gøre, og det har noget med forsynet at gøre, altså nogle meget høje kristusvæsener, som er med til at styre og lede og regulere udvikling og skæbne på jorden. Og herude til højre har han symboliseret reinkarnationsprincippet. Den her, de hvide felt bliver lidt bredere og bredere, det skal ligesom symbolisere, at vi udvikler os, og de her små violette firkanter skal symbolisere reinkarnationsprincippet. Men det, jeg er inde på her, det er det seksuelle polprincip, hvor den grønne farve står for den maskuline pol. Det her, det er altså en han eller en mand. Men den gule farve her, den vokser og vokser. Det vil sige, altså det er et maskulint væsen, som er ved at udvikle sin feminine pol. Og det er et feminint væsen, hvor den grønne farve vokser, så den maskuline pol er ved at blive udviklet. De her to udviklingstrin har Martinus kaldt for de lykkelige ægteskaberzone. Og det er altså nogle ægteskaber, som knap nok findes mere på jorden. Men det er altså, kan man sige, næsten instinktive ægteskaber. Man sætter, ja, nogle gange har det ligefrem været andre i stammen eller forældre, de sætter bare en ung mand og en ung kvinde sammen. Og normalt så har det fungeret godt. Jeg kommer fra landet, og jeg har selv haft kaniner. Så skal man bare sætte en hankanin til en hundkanin, og så går det af sig selv. Nej, men altså, det her med romantikken og den eneste ene osv., det kræver faktisk en vis intellektuel udvikling, en vis forestillingsevne. Altså på mere primitive trin i udviklingen, så var det sådan set godt nok, at forældrene eller nogen i stammen, de sagde, at han skal giftes med hende, ikke? Og så satte man dem sammen, og så gik det ganske udmærket, fordi de seksuelle kræfter var så stærke, så bare en ung normal han kommer sammen med en ung normal hund, jamen så går det fint, ikke sandt? Og så er det altså de seksuelle kræfter, der holder det sammen. Men som sagt, så det, jeg må have sagt noget forkert. Jeg tror sådan meget på livs direkte taler og varsler og ting, der sker noget så. Nu har jeg fået en tus i halsen. Ja tak, det kunne måske meget. Det er ikke fordi, det er så akut, men hvis, sådan i fred og ro, ja. Det
Det var de her to udviklingstrin, som man så altså kan sige, det er de lykkelige ægteskabers zone. Der går det altså selv. Dyrene, de behøver heller ikke at studere seksualvejledning og gå til seksualvejleder osv. for at få samlivet til at fungere. Det går simpelthen bare automatisk, og det er da vidunderligt og skønt. Og jeg tror nok, Martinus vil skitsere, altså de mennesker, som er, hvad skal man sige, dem der lever som indianer i junglen osv. i dag, det er de primitive naturmennesker, og der findes stadigvæk sådan helt naturlige og lykkelige ægteskaber. Og så det her, det er altså udvikling fremad og opad, og så bliver man jo lidt overrasket over, at når vi kommer fra de lykkelige ægteskabszone, så skulle man ikke tro, det var fremgang at komme til de ulykkelige ægteskabszone. Men sådan ser Martinus det altså, at vi er nu hovedparten af jordens mennesker er i den zone, det hedder de ulykkelige ægteskabszone. Og de er ulykkelige, fordi de dyriske instinkter altså er så degenereret, at man kan ikke bare naturligt hænge sammen med den samme partner hele livet. Hos den ene af parterne, så tager den seksuelle tiltrækning af, og så bliver resultatet skilsmisse. Det var egentlig meget lykkeligt, hvis forelskelsen kunne holde op samtidig hos dem begge to. Så var det simpelthen bare skønt. Nu gider jeg ikke mere. Fint, så er det færdigt. Så kan vi gå ud på nye eventyr. Men altså, det er meget sjældent. Og det gør jo så, at hvis man så bliver skilt, så kan den ene part blive meget, meget ulykkelig. Og meget ofte så bliver børnene også ramt og bliver meget ulykkelige af det. Så det er jo meget ulykkelig situation, der kan opstå ved disse mange skilsmisser. Og heroppe har Martinus så en zone, han kalder for ufrugtbarhedens zone. Og det vil sige, at der får man ikke børn, men det er altså ikke nødvendigvis fordi, at man er anatomisk defekt. Men det er simpelthen det, at man har ikke lyst til at have børn. Men det kan godt forekomme ægteskaber. Det kan være mand og kvinde. De vil gerne have en partner, og de vil gerne have et seksuelt samliv. Men det her med at bytte blæ og give die og opdrage børn, det har de ikke lyst til. De har mere lyst til at beskæftige sig med deres interesser og deres hobby og det, de går op i. Men altså, de vil stadigvæk gerne have en partner osv. Og seksuelt samliv. Og det kan også godt lade sig gøre i det, han kalder for i ufrugtbarhedens zone. Vi kan altså se, at der er en pol, som gradvis vokser frem, den modsatte pol. Og det er også klart, at hos kvinden, så må den feminine pol jo være den seksuelle pol. Og hos manden er det jo selvfølgelig også det grønne farve, det er den seksuelle pol. Det er knyttet til kønsorganerne, ikke? Og så kan man sige, at man har altså så en modsat pol, der vil udvikle sig. Og den er ikke knyttet til kønsorganen, den er knyttet til hjernen. Og derfor kan man sige, at man har altså alle levende væsener har en maskulin pol og en feminin pol. Men alle levende væsener har også en seksuel pol og en intellektuel pol. Den ene er knyttet til kønsorganer, og den anden er knyttet til hjernen eller hovedet. Og det, der så sker, det er altså, at kvinden er nu ved at udvikle sin intellektuelle pol, og det betyder også, at hun er ved at udvikle sin maskuline pol. Og manden er ved at udvikle sin feminine pol, altså ved at udvikle sin intellektuelle pol. Og Martinus, han forklarer sådan meget skematisk, at hernede i udviklingen, her er man altså, så at sige, rent enpolet, og der er man altså, den største interesse, man har i livet, det er samlivet, og det er parringen, det er den seksuelle vellystfornemmelse, og så er det det at sørge for børnene. Og der kan man sige, at den største glæde, det er også, at det går børnene godt. Den største glæde, man kan leve i der, det er i forældreglæden. Altså hvis man er, hvad han så kalder, en formeringstype. Altså det med at formere sig, det er det vigtigste. Når man ser naturfilm, så starter de næsten altid i foråret. Så begynder de at spise og gå fise, og så parer de sig, og så får de unge, og så skal de fødes op, og så bliver de store, og så skal man æde sig stor og fed, inden vinteren kommer, og så slutter filmen jo ved, at det er ved at blive vinter, og så ser vi næste gang. Hvad er det, dyrene arbejder med? Det er at skaffe sig føde, og det er at pare sig, og det er at sørge for afkommet. Ikke? Det er det univers, som på en måde kan man sige, det er altså også hos mennesker, det er det enpolede univers. Hos mennesker, som er meget enpolede, der er det hovedinteresserne. Så kan man også sige, du skal blive hjemme hos mig og børnene, du skal ikke gå til sådan nogle foredrag der. Du skal blive hjemme hos os, og det vil sige altså, at det er meget orienteret på familien og på det enpolede. Alt hvad der har med børn, og familieliv og alt det der inden for hjemmes fire vægge, det bor af den ene pol. Men helt ude her i den anden, hvor man så er dobbeltpolet, der siger Martinus, det er ikke formeringstyper eller formeringsvæsener, det er skabevæsener eller kreative væsener. Og det er simpelthen væsener, som elsker at arbejde i deres interesse, i deres hobby, og den største glæde, de har, jamen det er, hvis de har skabt noget,
som er smukt. De er selv glade for det, det glæder dem selv, og det glæder andre. De lever altså i skabeglæden. Og så kan vi sige, at udviklingen går faktisk fra at leve som formeringsvæsen i forældreglæde, til at leve som et kreativt menneske, der lever i skabeglæden. Så vi er jo sådan et sted midt imellem. Jeg har hørt, de steder nede i Afrika eller flygtningelejre, hvor de får så mange børn, man kan ikke overskue det, så prøver man med p-piller og kondomer osv. og begrænse befolkningstilvæksten. Men det viser sig, at den bedste måde at begrænse børnebegrænsning eller fødselsbegrænsning, det er undervisning og uddannelse. Og det kan man faktisk også sige, jamen så begynder de jo faktisk også at bruge den intellektuelle pol og begynder at uddanne sig og lære noget. Jeg synes også, man ser med de unge i dag, i forhold til min barndom eller mine forældres osv. Dengang, der skulle man gifte sig og have børn ret hurtigt. Nu siger de unge mennesker, først og fremmest, så skal jeg en uddannelse, og så må det vente det der med børnene. Nej, nu skal jeg først og fremmest have et godt job, og så må det vente det der med børnene. Og det viser jo netop også, at de er blevet mere skabetyper, de er blevet mere intellektuelle, de går mere op i deres arbejde. Og fremtiden er jo også, at ens arbejde skal være ens hobby, altså man skal helst på en eller anden måde komme til at arbejde i sin interesse og være glad for det, man præsterer på sit arbejde og det, man skaber. Så derfor kan jeg da også virkelig anbefale at gå over i det kreative værksted og skabe. Og I vil måske også komme til at mærke den lykke og glæde, det er at sidde og skabe, og man kan blive glad over det, man har skabt. Så taler Martinus selvfølgelig om, at der er talentudvikling. Han taler om et talentsudvikling A, B, C-stadium. Og der må man så starte med at have lyst til at udvikle talent. Og så må man og forstå, hvordan det hænger sammen. Og så i B-stadiet, så træner og praktiserer man. Og så det sidste på C-stadiet, så er man blevet en genial kunstner. Så man skal også lige have lidt tålmodighed. Man kan ikke bare lige sætte sig ned og være koncertpianist eller en perfekt kunstner på forskellige områder. Det tager sådan lige lidt tid. Men jeg vil også godt lige vise nu, der jeg har symbol på herovre. Her er også en tilsvarende gul figur, en kile, som er ved at udvikle sig. Den orange farve stod jo for dyrerigets farve, og den gule farve, det er det rigtige menneskerigets farve. Det rigtige menneske, det er et kærligt menneske, det er et perfekt menneske, det er et fuldkommen menneske. Og dem har vi jo ikke så mange af, men Martinus peger tit på, vi har set en her på kloden, og det var Jesus. Han var et rigtigt menneske. Et rigtigt menneske er et menneske, som kun kan være til gavn, glæde og velsignelse for levende væsener. Det kan ikke skade eller gøre nogen som helst ondt, det kan kun elske sin næste og altså tjene andre og leve for andre. Så vi har set et eksempel på et fuldkomment menneske. Men vi skal alle sammen nå til dette trin, den lidt bredere violette linje her symbolet. Det er altså slutningen af dyreriget, og så begyndelsen af menneskeriget. Og det rigtige menneskerige, det er altså farvet med gul. Jesus skulle også have sagt, mit rige er ikke af denne verden. Og det kunne jo netop være fordi, at han var en gæst fra en højere verden, fra et rigtigt menneskerige. Men vi ser altså her fra midten af dyreriet vokser denne gule kile. Og det er, som jeg allerede har været inde på, det er medfølelsen og medlidenhedsevnen, der vokser. Det er humaniteten og kærligheden, der vokser frem. Så det er meget interessant at se, at denne intellektuelle pol, den vokser i takt med humaniteten. Så på en måde kan man altså sige, at de mest humane og de mest kærlige mennesker, det er også dem, der er kommet længst i poludviklingen. De er altså de mest dobbeltpolede. Det er godt, der er en spørgetime bagefter, for nu kan jeg se, at tiden den løber jo hurtigt. Men jeg vil jo alligevel sige, at man har måske alligevel opdaget, at blandt de største genier og kunstnere, altså hvad jeg vil kalde de mest højst udviklede mennesker, der ser man også, at der er mange, som faktisk også har fået en forkærlighed for sit eget køn. Men altså, der kan man også sige, at de er faktisk efterhånden også ved hverken at være mænd eller kvinder. De er ved at være det tredje køn, ikke sandt? Og så er det jo også klart, at mennesker af tredje køn synes om mennesker af et tredje køn. Tidligere så var mænd og kvinder, nej, nu skal vi tage det med i rækkefølge. Mænd, de var rivaler, ikke? Altså, de var konkurrenter, de konkurrerede om kvinderne, og faktisk kan man sige, at det er jo jalousien, der er roden til alt ondt. Mændene brugte meget åbenlyse midler. Kvinderne, de bruger lidt mere skjulte midler. De bruger læbestift og mascara og sminke og så videre, for at kæmpe mod deres rivaliner. Men i gamle dage var det også giftmorderskere, og man løg, og man sladrede, og man lavede intriger og alt muligt for at bekæmpe hinanden. Så faktisk så er grundlæggende er væsener af det samme køn fra dyreriget, at de er fjender. De er fjender og konkurrenter. Men i dag kan man træffe det. Der er en kvinde, der siger, min mand forstår mig ikke, men heldigvis forstår mine veninder mig. Og en mand kan også sige, at min kone forstår mig overhovedet ikke, men heldigvis forstår mine kammerater mig. Det er også noget helt nyt.
Sådan var det ikke i gamle dage. Der var det virkelig ens ægtefælle, der forstod en allerbedst. Men i dag så er det altså tit kønsfæller, som forstår en bedre end en, end er det modsatte køn. Det er noget nyt, der er kommet ind. Og grunden til, at kvinder kan føle sig forstået af andre kvinder, og de kan have gode venskaber, det er simpelthen det, at kvinden har udviklet den maskuline pol i sig. Det er den maskuline pol, og man kan sige, jo mere en kvinde har fået udviklet sin maskuline pol, desto bedre venskaber kan det være. Og man kan godt have den, en kvinde kan godt have den maskuline pol meget stærkt udviklet, uden at være seksuelt bevidst i det. Altså, det er ikke nogen seksuel karakter i det. Men den er alligevel basis for en god kommunikation med andre kvinder, og faktisk, at man føler sig godt tilpas sammen med andre kvinder. Man kan snakke meget sammen. Så i virkeligheden er det noget helt nyt og epokegørende i verdenshistorien, at kønsfæller ikke er rivaler, men at de faktisk altså er gode venner. Og sammen. På samme måde er det jo også med manden, når han udvikler sin feminine pol. Det er også det, der ligger til grund for mændenes venskab. Jeg ved ikke, men jeg synes da, når man ser fodboldkampe og sportskampe, se dog, hvor mændene omfavner hinanden. Altså, det er da ikke rigtige mænd, altså sådan noget. Altså, det er da, men altså, jeg tror, det også er et udtryk for det nye, der er kommet frem. Det er det venskab og det kammeratskab, det er i det. Og det, der også er det nye i det, det er altså, at vi står faktisk over for, at vores kærlighedsevne skal udvikles til det mest utrolige. Man kan sige, her har man en kærlighedsevne, som er skruet ned på vågebluset. Man kan kun elske et væsen af modsat køn, og så sine egne børn. Det var sandelig ikke meget. Så kommer der trin, hvor man ud over at elske sin egen kone, så kan man også elske naboens kone og genboens kone. Det kan man jo kalde en udvidelse af kærlighedskapaciteten, ikke sandt? Men det er jo helst ikke sådan, det skulle udfolde sig, at de skal blande sammen. Men man kan sige, at næste kærligheden, den er altså baseret på, at man har fået mange lidelser og smerter, og man kan begynde at få fyldt med lidenhed og medfølelse og have humanitet og kærlighed med en lang række mennesker. Men altså i virkeligheden, så skal slutmålet blive heroppe, at man simpelthen kan elske alle mennesker. Og Martinus taler jo også om, at efterhånden, det er noget med materialisation og dematerialisation. Efterhånden, så lærer man at dematerialisere sin fysiske krop og kan materialisere den igen. Martinus mente i hvert fald, at det kunne Jesus gøre. Og efterhånden, så bliver det sjældnere og sjældnere, at man materialiseres ind på det fysiske plan. Så bliver man ved med at være på det åndelige plan, ikke sandt? Og der taler Martinus også lige frem om aura sex. Det vil sige, to åndelige væsener og englevæsener, de kan møde hinanden. Og så siger han, at deres aura kan overskygge hinanden, og det kan blive de mest vidunderlige, smukke scenerier, når der kommer sådan en elektrisk udløsning mellem to auraer, der overskygger hinanden. Og vi synes da ikke, det er noget umoralsk i, at den ene og den anden og den tredje engel møder hinanden. Og, altså, det er jo så neutralt, at den ene engel elsker den anden engel, og der kan man godt acceptere, at alle elsker alle. Men Martinus mener jo øvrigt, at Gud er dobbeltpolet, og så at sige altså også, at alle engle eller alle rigtige kristusvæsener, de er altså også dobbeltpolet, det er altså det nye tredje køn. Og når man har det tredje køn, altså menneskekønnet, det er ikke hankøn eller hundkøn, det er det rigtige menneskekøn, jamen så kan man jo virkelig elske alle mennesker. Der er simpelthen ingen begrænsninger på det. Det er selvfølgelig godt, at forældrene elsker deres børn. Jeg ved ikke, om I har set den her nye film af Susanne Bier med de to brødre der. Den gjorde stor indtryk på mig. Og den ene af brødrene dør jo så, det viser han døde ikke alligevel, men så siger faren jo til den bror derovre, at der altså stadigvæk er liv. Ja, det er jo den forkerte søn, der døde. Det er jo en rar meddelelse at få fra sin far af. Jeg mener bare, det er så smerteligt med partisk kærlighed, ikke? I sådan et tilfælde, der kan man virkelig se, hvor det gør ondt. Det er selvfølgelig rar for dem, der er objekt for kærligheden, men det er jo ikke rar for dem, der bliver droppet, ikke? Og derfor kan man sige, at det er heller ikke godt med en partisk kærlighed. Og vi er faktisk partiske, når man foretrækker det modsatte køn frem for sit eget køn. Så er man også partisk. Så i virkeligheden var det jo godt, at man kunne have den samme sympati for begge køn. Og det er altså noget, som er ved at vokse frem, og man kan sige, at altså jo længere man er kommet frem i poludviklingen, jo bedre evne har man til at føle sympati for begge køn, og faktisk have gode og fornuftige og kammeratlige og venskabelige kontakter med begge køn. Der kan siges meget mere om det, og der kan holdes helt foredrag om det, men jeg tror bare lige, at jeg vil runde af med at forklare, at udviklingens mål, det er jo altså, at vi skal blive kristusvæsener, vi skal blive fuldkomne væsener. Og det giver sig altså udslag i, at først så kan man som kreativ kunstner, som opfinder eller videnskabsmænd, kan man få nogle meget inspirerede øjeblikke.
Og det er jo faktisk, at man får faktisk inspiration fra en åndelig verden. Det er tit, at intuition fungerer sådan, at man oplever det, som om ideen kommer ind fra ens eget hoved. Men i virkeligheden, så er det jo altså faktisk nogle impulser, man får fra ens skytsengel eller fra den åndelige verden. Altså man får simpelthen, jeg skulle også sige, at når man begynder at få rigtig intuition, så begynder man faktisk med sin egen sanseevne at kunne opleve nogle kosmiske sandheder. Noget, som Martinus siger, man typisk kan opleve i, hvad han kalder et kosmisk glimt. Altså man kan få en meget fornem og høj oplevelse af åndelig art ved, at man får et kosmisk glimt. Man siger, det var måske bare nogle få sekunder. Det kan være en gang, hvor man er lykkelig og glad og harmonisk. Han siger meget humoristisk, man skal ikke tro, at man får et kosmisk glimt i et raserianfald. Men hvis man har et øjeblik, hvor man føler, at livet er skønt, og livet er dejligt. Jeg er taknemmelig for livet. Livet er en fordel for mig. Livet er dejligt. Og jeg er glad for alle mennesker, og alt er skønt og dejligt. Når man går i en sådan tilstand af fred og glæde og lykke og harmoni, så er man på bølgelængde med den åndelige verden. Og så kan nogle af energierne fra den åndelige verden slå ind i bevidstheden. Og man kan få et kosmisk glimt. Martinus siger, at man kan for eksempel få lov til at opleve, at jeg er udødelig. Lidt i familie med det, man har fået berettet af nærdødsoplevelser. Folk, de har været klinisk døde, så oplever de, at der er et liv uden for kroppen. Det betyder så utrolig meget. De er overhovedet ikke bange for at dø mere. De ved, der er et liv bagefter. De ved, der er et liv uden for kroppen. Og de har oplevet det med deres egne sanser. Det forandrer det totalt, men man kan sige, at det er jo sådan lidt anomalt, at man skal have sådan en åndelig oplevelse ved at blive slået halvt fordærvet eller halvt ihjel. Men vi skal altså også få den slags oplevelse af naturlig vej, ikke? Og der kan man netop få sådan nogle oplevelser af, jeg er udødelig, jeg er evig. Og der er også i de andre, der hører man også netop tit, at de oplever, at der er en skytsengel. De oplever, at der er en verden af kærlighed. Og det er måske også nogen ligefrem, der mærker Guds eksistens. Og Martinus forklarer jo også, at det er liv inden i liv. Så hele universet må jo være et eneste stort levende væsen. Martinus har egentlig en ny Guds definition. Og han definerer Gud som det levende univers. Eller hvis man skal definere det meget kort. Gud er alt. Så kan det ikke siges kortere. Gud er alt. Gud er simpelthen alle levende væsener, men det er et levende væsen. Og der, Gud er et kærligt væsen. Og der kan man i sådan et kosmisk glimt få lov til at opleve, at alt er udtryk for kærlighed. Man kan få lov til at opleve, at det, der tilsyneladende oplevede som smerte og lidelse, var kærlighed i forklædning. Det var et redskab, der var nødvendigt for at gøre mig fuldkommen. Og det var også nødvendigt, at jeg kunne føle mig ulykkelig, for at vide, at jeg var lykkelig. Det er nødvendigt, at man oplever kulden, før man kan vide, at det er varmt. Der kan man få sådan et sekunds oplevelse af, alt er såre godt. Alt er udtryk for kærlighed. Smerte og lidelse, det er bare kærlighed i forklædning. Man kan også få lov til at opleve, at der er liv i mikroverden. Der er nogen andre, der har beskrevet, hvordan de lige har stået og kigget på en detalje i naturen. Og lige pludselig, så er de dykket ind i et univers. Nede faktisk på atom- eller mikroniveau. Og så har de oplevet, at det er en levende verden. Det kan være en krystalverden. Og så vibrerer det her liv. Og det er også en helt utrolig oplevelse at få, at der er liv nede i mikroverdenen, eller der er liv ude i makroverdenen. Og disse kræfter får man altså tilgang til, når man er meget humant udviklet. Martinus tolker tit det, Jesus sagde. Martinus, han kunne godt have skrevet hele sit værk, uden at referere til Jesus, men han gør det tit, fordi det er lidt mere pædagogisk, fordi der har vi så set et eksempel på et fuldkomment menneske. Selvom man blev pint og plaget og tortureret ihjel, så sagde han alligevel, fader, forlad dem, de ved ikke, hvad de gør. Man kan sige, at han havde en ubegrænset kærlighed. Altså, hvor? Der må da være en grænse for, hvad man skal finde sig i. Nej, selvom man bliver pint og plaget, den der film, Jesus-film The Passion, som jeg ikke har set af Mel Gibson, viser, hvordan han blev tortureret i 9 timer. Værre kan det ikke være. Det er en meget voldsom film. Og hvad siger man så bagefter? Man har sympati og kærlighed for de stakler ting, de ved ikke, hvad de gør. Jeg beder for dem, ikke? Altså større kan en kærlighed ikke være. Det er altså en fuldkommen kærlighed. Og derfor har Martinus refereret til Jesus. Han ville gerne retfærdiggøre Jesus og vise, at han var et guddommeligt sendebud, og han altid talte sandt. Og derfor citerer han nogle gange nogle af hans udtalelser, og der siger Jesus, salige er de rene af hjertet, til de skal se Gud. Og hvad betyder det så, salige er de rene af hjertet? Jamen det er jo netop det, at man ikke har fjender, og at man ikke har uvenner. Man kan tilgive alt og alle, og man kan bede for dem alle sammen. Så er man ren af hjertet, og så skal man se Gud. Og det betyder faktisk, at så skal man få lov til at få kosmiske glimt, og så småt skal man altså også få en permanent tilstand, som er kosmisk bevidsthed, hvor man simpelthen bliver et med Guds bevidsthed, og man kan opleve Guds bevidsthed. Og det, man oplever, det er, alt er i virkeligheden udtryk for kærlighed. Alt er såre godt.
Ja, tak for opmærksomheden.